Min rolle som leder, den har jo ændret sig ret meget, fordi når man lige starter op, og vi sad tre mand i, ikke helt i en kælder, men næsten, så er man jo, så var jeg, eller vi alle tre, utrolig operationelle. Fordi så er der ikke rigtig andre, man kan uddelegere til. Så det var jo noget med ligesom at få alting gjort, og være meget struktureret omkring hver dag, hvad der skulle ordnes. Og virkelig være den udførende. Men så selvfølgelig efterhånden, som man får ansat flere mennesker, og teamet bliver større, så er det jo sådan mere normale lederopgaver. Altså, så skal man jo sætte en retning og motivere teamet og sørge for, at strategien hele tiden følger med omverdenen. Der var flere ting, der gik ind i overvejelserne omkring det, at vi en dag skulle sælge virksomheden. Altså, der var selvfølgelig både noget med, hvad kommer der til at ske med produktet, hvad kommer der til at ske med teamet, og der var jo også nogle økonomiske ting i det, der selvfølgelig skulle være på plads. Så det var sådan. Det var nogle af de overvejelser, og på det med teamet, der var det vigtigste for mig, at det ligesom var en køber, som delte vores vision og gerne ville noget af det samme. Og så skulle det kulturelle match også være der, eller sådan det mere menneskelige match, forstået på den måde. Altså, det er jo nogle mennesker, vi skal arbejde sammen med, så det gør ikke noget, hvis man ikke har noget imod at drikke en øl sammen og godt kan lide at hænge lidt ud sammen. Det er faktisk ret vigtigt, specielt også nu, hvor vi skal arbejde på tværs hen over Atlanten. Der er de der menneskelige relationer virkelig vigtige. Vores kultur, den er jo sådan en klassisk startup-kultur, hvor vi prøver sådan at undgå for meget bureaukrati og nonsens, og bare få tingene gjort. Og der er der jo på nogle områder lidt mere bureaukrati, når man bliver sluset ind nu i en virksomhed med 11.500 medarbejdere. Når det er sagt, så tror jeg, at Under Armour er måske verdens største startup, forstået på den måde, at det er relativt ung virksomhed, som er vokset så hurtigt, at det er heller ikke, fordi de har alle processer og alting på plads endnu. Og det er faktisk lidt befriende nogle gange, at man også kan operere sådan, når man er stor, hvor alting bare går så stærkt. Min rolle har sådan ændret sig på den måde, at før der gik altså langt det meste af min tid med sådan at være sammen med teamet og ligesom manager nedad, hvis man kan sige det, hvor nu her, der er vi jo kommet ind i en større organisation, så jeg har en masse sådan sideordnede nu, og også nogle mennesker over mig, som det ligesom også tager noget tid at sørge for, at man er alignet med. Og alt det, vi laver her, det skal jo passe ind nu i en større virksomhed, så det går der noget tid med. Og så samtidig så skal vi gerne blive ved med at rykke hurtigt her. I forhold til, hvad der er en god leder, så tror jeg, at en ting, der er vigtig, det er sådan omkring missionen, at den er klart artikuleret, og at folk er passionerede omkring den. Den anden ting, det er, at man giver medarbejderne plads og rum til selv at løse opgaverne og tænke selv. Og så tror jeg måske, det tredje, det er sådan mere på et personligt plan, men det er sådan en erkendelse af, at man ikke selv er perfekt. Så jeg tror bare det med, at man er bevidst om, at der er rigtig mange ting, man stadig kan gøre bedre, det gør også, at man nok er mere tilbøjelig til at blive en bedre leder med tiden.